Det må du ellers med. Op og ned. Op og ned. Op og ned. Op og ned. Ja, der er mine store babsemuskler. Det er ikke noget, man kan tage på. Det må man ikke. Det går ondt. Bare op og ned. Op og ned. Det gør virkelig ondt. Op og ned. Op og ned.